Lounge, den gjorde udslaget, han væltede rundt og mumlede uforståeligheder, bagte for folk og indtog store mængder øl og whisky. Faktisk var han så fuld, at The British Airways sagde til ham, du er simpelthen for fuld til at komme med flyveren, så sagde han, yes. Han var for fuld til at komme med den flyver. Og det lyder som om, der er knald på i den der VIP-lounge. Måske man bare skulle tage derud, også selvom man ikke skal flyve. Jo, men vi kan jo ikke komme ind. Der står jo en af de der idioter med sådan rødt, du ved, den der røde, tykke. Hvis vi tager alkohol med? Nej, det er ikke nok. Den sidste, jeg har til dig, er historien om de stakkels piloter, der skulle fragte Justin Bieber til Super Bowlen sidste år. Og det gjorde de altså. Ja, according to a report. Fordi hun alligevel var i en lejlighed i området Mellemand. Se. Se. Ja, Victor. Og jeg var kun blive kuse op i luften, tror jeg. Ej, fuck. God gang. Nu gik ting ikke så meget. En video kommer ikke til at være så lang tid. Emma, baby, Emma. Vi tager baby. Emma er en pige, Emma er en mærkelig pige, Emma er en mærkelig pige. Emma er dum, Emma er dum.